den største frygt lige nu? Intet. Jeg kan se, at du får at dulme næverne med noget sommersby. Nej, det er min aftensplads. Cool guy. Love it. Den er lidt vild. One man. One desire. Du er okay? Okay. Vi skulle aldrig have prøvet det diesel på. Nej. Men vi skal også have haft noget lidt bedre og ligesom... Og tænde, vi skal have en stormlighter. Ja. Men det tænker vi ikke over, det tænker vi aldrig over. Nej.